Næsten. 1,94 tror jeg. Optager. Nej, okay, 1,85. Nej, måske 72. 92, ikke? Så går den bare længere nedad. Så er basketballspiller, det er derfor han op. Det er ligesom Bella. Nu skal jeg fortælle om et eller andet, ikke også? Så sådan her. Ej, du skulle bare se. Jeg var hen på gaden, og så var sådan... Nej, hun griner først, Ja, det. ja. Kender hun det? Ja, og så siger sådan her. Det var sådan en cykel. Nej, det var en bil. Nej, det var en bus. En bus? Ja, okay. Den er tog! Ja, sådan... Okay, der er meget forskel på de der ting der, mand. En cykel! Jeg stod på gaden. Nej, jeg løb ved sådan af bussen. Nej, jeg fløj sådan en flyveskine. Det er sådan her. Har du ikke set den der reklame, Metro? Det var de går den her. Nå, Du gjorde det ja. rigtig hurtigt. Det er totalt skært, mand. Ej, nu skal vi tælle. Vi sådan griner først, er det 10 minutter før hun fortæller, så griner hun Det er det nok. Og jeg tænker nok, okay, Bella, Fortæl det nu. Ja, fortæl det lige før du griner, så vi kan grine med dig, ikke? Ikke ad dig. Hvor jeg siger, Jeg griner altid af Bella. Det er lige meget, hvad for en situation det er. det er jo det. Ja, undskyld. Du griner altid af hende. Eller hvad siger Jeg kan ikke høre dig, hvad siger du? Griner du altid af Ja, men hende? jeg kan ikke høre dig. Ah, griner du overdrevet. Du griner altid af hende, eller hvad siger du? Ja. Nå, nu kan du godt høre. Jeg har... jeg ved ikke, jeg skal sige det, men jeg siger lige ud. Jeg har haft et one night stand med din kæreste. Er det rigtigt? Nej. Nej. Det sagde, det var jo ikke rigtigt. Hvad? Det var jo ikke rigtigt. Nej, det sagde jeg, du vidste. Hvis Hvad det nu var hvis vi rigtigt. råber